Hej og velkommen tilbage. Jeg står her med Svend, og han er fodboldtræner. Ja, det er jeg. Ja. Jeg har tænkt, om du vil besvare nogle af mine spørgsmål, jeg har taget med i dag. Jamen, det vil jeg gerne. Okay, først spørgsmål. Hvad er et talent? Jamen, et talent, det må være en, som dribler bedre end de andre, og sådan skyder, og altså bare mega god, altså bedre end de andre. Ja, okay. Skal det talent have potentiale for at blive en stjerne? Ja. Ja. Okay. Sådan om. Har vi en talentkultur i Danmark? Ja, det vil jeg sige. Ja. Okay. Hvorfor er der nogen, som har talent, men ikke bliver til noget? Åh, ja. Det er jo fordi, der er bare nogen, som, altså, som ikke rigtig... Altså, nogen kan ikke... Deres krop kan måske ikke holde til det, eller... Så er der nogen, som bare ikke rigtig gider det, altså, men altså, de er bare bedre end de andre, men de kan bare ikke se det selv. Altså, ja. Hvad kan man gøre som træner med at hjælpe sine elever til at blive til det? Du kan motivere dem, og hele tiden gøre dem bedre, at de ikke er så gode til. Specielt mig, jeg har spillermøde med dem, hvor de sådan siger, hvordan det går og sådan. Ja. Ja. Så, ja. Det er sådan set det. Ja, tak. Tak fordi I gad at komme, og tak fordi I gad at se med.